Se, en af de fede ting ved at løbe i skoven, det er, at man kan løbe offroad en gang imellem, og det giver nogle helt særlige udfordringer, både motorisk og selvfølgelig også konditionsmæssigt, fordi man bliver slået ud af rytmen, og det er kun en god ting. Så kig med her. Selv på den her årstid kommer det forbi selv de smukkeste steder. Så giv dig selv den gave at komme ud og løbe i det grønne. Solen er ved at stå op derovre. Det fede af at komme ud i naturen og løbe, det er selvfølgelig alt det, du kommer forbi af spændende ting og sager. Det er den friske luft. Og så er der jo nogle naturlige ting, du kan bruge i din træning. For eksempel den gren, der stikker ud her. Det må være nok. Som sagt, så er det kun fantasi, der sætter grænser. Så de her temposkift ned og op igen, det er noget, der giver rigtig godt med konditionen. Så bruger der ekstra kræfter for at stå fast. Så når det er godt. Nu kommer vi ned til et af mine smukke områder. Når du først er kommet afsted, så ved du, det her det er opium for sjælen. Nu er vi kommet ind i Valby Storskov, og ja, her er der andre udfordringer. Så se det som gode træningsmuligheder. Dog skal du passe på, når du møder sådan nogle stammer her, om de står fast. Det er lidt fugtigt i dag, så man skal passe ekstra godt på. Men igen, god træning i, hvordan du sætter dine fødder. Se, når du møder sådan en stamme her på din vej, så kan du altid bruge den til noget. Den der vil jeg prøve at tage nogle biceps med. Den er nok lidt stor. Vi prøver. Det lykkes. Prøv det. Du må godt vælge en, der er mindre. Som jeg sagde, så elsker jeg nåletræer. Jeg elsker nåleskov. Det er så hyggeligt. Dejligt blødt underlag med alle nålene, der falder ned.
Og så alligevel har du ikke en stor chance for at skride ud, ligesom i løvskov. Der ved du ikke, hvad der er under bladene. Det ved du så nogenlunde her i en nåleskov. Og ja, lad os prøve at komme derind. God tur. Dejligt med mos. Så kommer vi ud igen. Som sagt, der ligger mange flere ting i underskoven, i en løvskov. Udfordringen i en skov, det er selvfølgelig også hele tiden at vide, hvor man er henne. Og det kan nogle gange være en udfordring, når man står her og kan vælge mellem rigtig mange veje. Men nu har jeg løbet her rigtig mange gange, så jeg kender vejen. En anden god ting, det er at løbe sidelænsløb og krydsløb og baglænsløb. Det kommer der nogle eksempler på nu. Armene med. Anden side. Og så krydsløb. Anden side. Og baglænsløb. De er utrolig godt, fordi det er nogle andre muskler, du sætter i gang. Ja, jeg vil også være med. Jeg er misundelig. En anden ting, der er rigtig godt, det er stigningsløb. Eller progressionsløb. Du kan også kalde det fartleg, det er en lidt sjovere ord. Men det er altså, find et bakketop eller et træ, at du løber i højt tempo hen til. Så det giver rigtig godt for konditionen. Værsgo. Ja, den løs. Og max. Sådan. Der skal også være tid til at stands op og nyde det. Og måske lige få pusten igen, hvis man har løbet ekstra hurtigt et stykke. Se hvor fantastisk det er. Ud og forkæle dig selv. Det er det hele værd. Og du har det skønt resten af dagen. Igen. Og som sagt, udnyt de forhindringer der er. Der er rigtig mange i byerne. Legepladser og så videre. Det er god træning bare at klatre. Bruger mange af de små muskler. Nu er den her særlig glat i dag, fordi der er duft på. Men udnyt forhindringerne omkring dig. Og som sagt, så er det oplagt at bruge legepladserne. Der er som regel godt underlag, og der er mange muligheder. Så læg det ind i din løberute, så du får trænet hele kroppen. Trappetræning, det er noget af det bedste, der findes. Så når du kommer forbi sådan nogen, så udnyt det. Det giver sindssygt godt. God motorisk træning. Så kan du selv styre, hvor mange trin du tager i gang.
når du ser sådan en stang der, så skal du selvfølgelig lave en koldbøtte rundt om, ikke? Sådan. Ja, det var det. Nu er jeg ved at være hjemme. Fantastisk følelse, når man har været i gang. Så jeg håber, jeg inspirerer dig til at tage afsted. Og det samme ønsker jeg for dig. Nu piller jeg lige videoen ud, så du lige kan se. Hey, der var du. Ja, men jeg ønsker det bedste for dig og din sundhed. Så jeg håber, jeg har inspireret dig til at komme afsted. Det var hårdt. Yes, gør det. Det er godt for dig. Glædelig jul. Ha' det godt. Pas på dig selv.